I dag, der har jeg Mathias med i studiet herhenne. Eller rettere sagt, henne på kontoret. Hej Mathias. Goddag. Nogle af jer kender Mathias, fordi han er sikkert et meget bekendt billede efterhånden. Nu har du været med i efterhånden rigtig mange videoer. Ja. I dag, der skal vi prøve noget anderledes, fordi Mathias og jeg har været venner i efterhånden 4 år nu, tror jeg. Cirka. Er det ikke meget? Jo. Stille og roligt. Og på de år, vi har været venner, der har vi jo selvfølgelig fået en masse informationer om hinanden. Men ikke alle informationer, tror jeg ikke. Måske har vi fået dem, men måske har vi bare valgt ikke at huske dem. Det vi i hvert fald skal finde ud af, det er, hvor gode venner er Mathias og jeg. Og det kan være, at det bliver sådan lidt en serie, der kommer til at køre. Og så har vi måske en anden gæst med i studiet og finde ud af, hvor gode venner vi er med hinanden. Ja. Men i hvert fald, så er Mathias med i dag. Og tak fordi du ville være med. Velbekomme, eller selv tak. Eller hvad man siger. Det der kommer til at ske, det er, at vi har skrevet begge to nogle ting ned på vores telefoner så. De ting, vi har skrevet ned, kan være nogle sande ting, og det kan være nogle falske ting, og det kan være nogle spørgsmål, vi har til hinanden. Skal vi ikke bare springe ud i det, Mathias? Jo, vil du jeg tænker, starte? Skal jeg starte? Du kan også starte. Nå. Det bestemmer du selv. Jamen, så starter jeg. Jeg finder lige frem. Da jeg var lille, ja. Der blev kørt, fordi jeg spillede Need for Speed. Og jeg havde lige spist rigtig mange ostepop, så jeg brækkede mig ud over min fars computer. Fuck, det er dumt, hvis du gør det. Det tror jeg ikke på. Det er fandme rigtigt. Jeg blev mega kønsyg, at jeg spillede regelspillere, så jeg spiste for mange chips, så fik jeg det dårligt. Og du sad foran din computerskærm. Fuck, hvor er det dumt, mand. Og jeg starter lige ud med et simpelt spørgsmål, hvornår er fødselsdagen, Mathias? Jeg ved, det er oktober, og det er 97. Yes. Jeg vil skyde på, det er den 16. What? Er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det er noget, som jeg tror ikke, vi ved om hinanden, men som vi burde vide om hinanden. Er du homoseksuel? Så hvad hedder min studieretning på gymnasiet? Og hvilke klasse bogstav har jeg? Er det X? Hvad er det sat med? A? Det er A-klassen. Det er A-klassen, det vidste jeg faktisk godt. Det er andet var noget ord. Du har naturgeografi. Nej. Det ene A-fag, det er musik. Ja. Og det andet A-fag, det er biologi. Nej. Så er det matematik. Det har jeg jo kun haft 2 år. Det er musik og engelsk, der er med studieretningen. What the fuck? Hvad fanden kan man bruge det til? Du har valgt... Jeg skal ikke komme og blive med, at man ikke bruge engelsk til noget. Oh, det er selvfølgelig rent nok. Hvor mange plader, altså vinyler, er der i min pladesamling? 8 stykker. Nej, det giver bedst mening, fordi der hænger 8 på væggen. Ja, der er faktisk én mere. Der er sådan en Michael Jackson og Paul McCartney single. Nej, dem har jeg sgu da ikke talt med. Nej, så er der faktisk 10. Okay. Der er også en Dire Straits gemt nede i... Men det er faktisk ikke min, så der er faktisk 9. Det er rigtig fint at stille spørgsmål, man ikke engang selv kan svare på. Det kan jeg godt se. Jeg har smidt tøjet til Gleive Byfest og løbet fra Nikkels ned til Rosenhæl for 2 slots og en flaske gin fra Hanses barskab. Det lyder virkelig som noget, du godt kunne finde på. Så det tror jeg. Det er løgn. Hvad? Det jeg skal ikke gøre. Fuck. Hvorfor skal jeg gøre det? Fuck for nederhånden. Det havde været grinerende. Du kunne fucking godt have lignet dig, Men det var derfor, jeg skrev det jo. Bare lige smidt tøjet. Det var for at snyde dig. Du har engang, uden du vidste, til en fest hos Niklas, drukket mit pis. Det er fandme løgn. Er det nu også det, Mathias? Det tror jeg ikke på. Ej, det er løgn. Det er rigtig meget løgn. Det er virkelig ulækkert. Det havde virkelig fået. Det havde været sygt nok, hvis det havde kommet frem her foran videoen, at du lige havde drukket mit pis. Jeg synes egentlig næsten, det er værst for dig. Eller hvor? Ikke sådan værst for dig, men det er dig, der vil fremstå værst, for det er lidt ulækkert, at du sådan har fået dine venner til at drikke din tis. Ja, lidt. Så har jeg et andet spørgsmål. Hvad er min yndlingsburger fra McDonald's? Eller McD? Er det 3 spørgsmål? Ja, måske. Det er en chicken salsa cheese. Ja, det er nok lige ret i. Men hvis du lige skal være lidt ekstra fræk en dag, så putter du lige en cheeseburger oveni. Og så bliver det til en Mac gangbang. Ja, 2 point. Dobbelt point. Dobbelt op. Åh, vi skulle have kørt pointtælling. Fuck det. Hvilken dag i mit daily vlogging projekt blev du smidt ud fra Antons diskotek? Dag 186. Det var jo den sidste dag. Nå, så er det derfor, jeg tænker på det selv, fordi det er det, jeg ser mest. Men hvilken dag, Mathias, skyder du på? Jeg tror, det er dag 110. Det er tæt på, fordi det er nummer 115. Okay, det var ikke helt... Nej, det var faktisk ikke helt skidt. Nå. Hvad hedder min kat? Jeg vidste ikke engang, at min fucking kat havde noget navn. Det har den der. Selvfølgelig har den sådan det. Jamen, det ved jeg sgu ikke lige... Jytte? Det er en anden kat, du tænker på. Det er Isabelle, der har en kat, det hedder det eller sådan noget. Det rimer på noget. Hvad rimer det på? Ise. Altså, en skaldet Ise. Ja, selvfølgelig. Den hedder Sisse. Som ligesom Sisse fisker på aftenshowet. Nå! Jeg har engang kysset med din kæreste. Det har du sikkert. Okay, har jeg sikkert det. Hvad definerer kys? Altså, det er sådan en lille mutter. Ja,
det har du. Det tror jeg. Er det noget, din kæreste fortalte dig, eller noget, du tror? Det er bare noget, jeg tror. Hvorfor fuck skulle jeg have gjort det? Det ved jeg ikke, det kan godt være. Fucking sygt, at du tænker sådan. Man ved sgu da aldrig med dig. Så lige... Jamen bror, du mutter fandme med alle, når du først er blevet fuld. Okay. Okay. Hvis nu du skulle give et bud, ikke? Ja. Den kan du også stille mig. Men hvad er min yndlingssang? Det er svært. Jeg ved ikke engang selv. Hvis du skulle give et bud, så kan jeg give et bud på din. Kunne det være sådan noget... sådan noget Coldplay eller hvad? Ja. Så er vi henne i noget... noget Yellow. Det er måske rent. Jeg tror også, at jeg har sagt Yellow, hvis jeg selv skulle vælge. Det er fandme en marker nummer 1 herhenne. Marker nummer 1. Det er sådan en classic. Det var de ting, scenarier, spørgsmål og så videre, vi havde for hinanden. Vi skal drage en konklusion på, hvor gode venner vi er efter det her. Er vi ikke sådan middelmåde i hvert fald? Vi er måske lidt over. Altså vi kunne alligevel svare på nogle ting, som er rimelig væsentlige. Og det synes jeg. Sådan noget med fødselsdagen, den har jeg faktisk ikke regnet med, at du havde gjort det rigtigt. Nej. I hvert fald så testede vi lidt hinanden i, hvor gode venner vi var. Og hvis I godt kunne lide den her video, så giv den et stort, ulækkert, fedt like. Hvis du godt kunne lide den her trøje, jeg havde på, så kan I gå forbi kiwiwear.dk og kigge på den der, hvis I skulle være interesseret i det. Er der noget, du vil sige her til slut? God røv og god weekend. Vi ses alle sammen. Vi ses alle sammen derude. Kan I hygge jer? Hej hej.